Filmer den? Ja, den filmer. Okay, det her, det er Tinus, Leon, Andrew Hansen. Lad os give ham en hånd. Hold nu kæft. Lad os give ham en hånd. Altså, han er så dygtig, at han kan finde ud af at hoppe på en trampolin. Wow! Det kan man kalde en forlænt salto. Og så en baglænder. Det kan. Blev du våd i buksen? Ja, det gjorde du. Ja, det gjorde du ikke. Der var så en skrue og et eller andet. Og jeg skal også lige pille lidt på håret. Ja, ja. Så er der baglænder. Se. Land på maven. Ja, du gør det, mand. Det er klamt. Den er våd for helvede. Lad os håbe, du dør og falder ned og brækker benet. Samtidig med, at du død. Se lige de skills. Men hvis jeg gad at komme op, så kunne jeg også gøre det bedre. Kom, lad os følge ham. Han dør.